den her vlog. Den her vlog, det bliver en meget chilleren vlog. Jeg skal ud til et vejledermøde, så skal mig og Antoine, min kæreste, ind til byen. Antoine skal ind i Janne König og have lavet nogle grills på hans tænder. Og så skal vi ellers bare hygge. Så I må meget gerne følge med. I min sidste vlog, der lavede jeg nogle forberedelser til noget indretningsværk, der skulle ske herhjemme. Så det kommer jeg også til at få en update på, at der er sket nogle ting herhjemme i lejligheden. Just the other day, saw you looking my way. I stopped to contemplate moments that went to waste. Why you do that? You drop me like who that? And put me through that. Oh, baby, it's useless. I'm living my life. Don't need you in mind. Me feeling just fine. Jeg har renset mit ansigt med sådan en her. Så nogle gange går jeg ind med den her. Går også nogle gange ind med... Det lyder meget professional. Jeg bruger også nogle gange den her. Det gør jeg ikke særlig tit, fordi den er meget crusty for huden. Men i dag, fordi at jeg har renset mit ansigt, jeg bruger til daglig både morgen og aften den her. Hver morgen, fordi om aftenen kan jeg ikke bruge det, fordi så får jeg virkelig nogle puffy eyes, når jeg vågner. Men så bruger jeg dem her, som er en Sensi Bryns serum og en LC. Den hedder Lash Coat. Jeg har også brugt M2. Jeg har lige lagt nejlak her til morgen. Nu er jeg færdig med min morning routine. Hold da kæft. Med min hud. Og nu skal jeg ind og lægge noget makeup. Vi var på Veras loppemarked i går. Vi var på nogle forskellige loppemarkeder. Men så købte jeg 2 af dem her. En 10'er. Og normalt så har jeg det sådan lidt. Det er mærkeligt at købe brugte makeup-børster. Men for en 10'er, og det er fra MAC begge to. Så tænkte jeg, så gik det nok. Og jeg rensede dem i går, og nu ligger de her og tørrer. Jeg har sat det her rundt og sat et spejl op. Sat en lille dims op. Der skal være en radiatorskjuler her, ligesom vi har lavet inde i stuen. Hvad synes du om det? Jeg synes virkelig godt om det. Det giver virkelig en anden ro herinde. Det er sådan, man føler sig helt afslappet, når man ligger i sengen og bare kigger. Indenunder her og her, der er vores tøj, hvis man ikke har set vores, eller min tidligere vlog. Og det er sådan en radiatorskjuler her, bare i en anden, bare i andre mål selvfølgelig, vi skal have lavet inde på soveværelset. Men den her har vi selv lavet, hvilket egentlig var relativt nemt. Men nu vil jeg sidde lige her. Okay guys, bare lige for at kortlægge det. Jeg føler, det har været en rigtig rodet start på den her vlog. I dag, der... Klokken den er 9:15, om cirka 3 kvarter og en time, der skal vi ind til byen, fordi at Anto han skal lave grills, som jeg har givet ham fødselsdagsgave. Og når lige har fødselsdag, han er lige kommet hjem, og det er mandag, og jeg skal ud til vejledermøde på mit universitet med min projektgruppe. Her klokken, ikke her, men klokken 14. Så det var egentlig bare lige det, jeg tænker. Og jeg får rigtig meget dobbelt når jeg sidder her. That's not nice. Men der er sket ret mange ting. Jeg har købt mange ting, jeg har fået mig... det lyder virkelig... Fordi at jeg kiggede over på en lille, hvad hedder sådan noget, rokokopude. Den skal I se. Jeg viser den. Som jeg fik af Anto som lille souvenirgave. Jeg har også fået en parfume, og jeg har fået mange søde ting. Hans mor synes, den er meget grim. Jeg synes, den er meget fed. Men jeg har været alene hjemme i en uge. Han har været på ferie med hans mor i Egypten, som sagt. I går var Anto og jeg... Det var søndag i går, der er der rigtig mange loppemarkeder her i København. Og der var vi selvfølgelig på loppemarkedet. Så der fik jeg også købt nogle ting. Men jeg vil sidde her med my spot. Det er jo så makeup. Nu er jeg done med at lægge makeup. Men jeg skal lige hurtigt op og hente min moonboots og nogle babesko. Jeg går op på vores loft lige om 2 sekunder og henter det, og det er... Ja, det skal bare gøres. So I will do now, and I'm finished with the makeup. Jeg fandt babe og moonboots og meget mere. Det her er crep. Og Anto kommer endda med mere. Og vi har rigtig meget tøj. Rigtig meget tøj, vi ikke bruger. Nu er klokken faktisk vældig mange, og vi når ikke at komme ind
i butikker for inden, men så gør vi det efterfølgende, fordi det tager kun lige 10 minutter eller sådan noget. Og for den der på en ved Jane König, nummer S2 og metro nu. Klokken den er 10.35, og han har en tid klokken 10:11, så det er faktisk bare at komme afsted. Men mit outfit i dag er bukser og et par støvler. Det er første gang i år, at jeg har støvler på. Og så er det en cardigan og sådan en bandeau top. Nu vil vi gå. Er det også klart? Jo, det vil vi. Lad os komme afsted. Jeg kan godt mærke, at det har været en lidt stressende morgen, men nu skal vi chill og hygge. Den der. Og hvilken en slags? Og så skal jeg have en plane. Er det hjertet? Det synes jeg. Du føler, du savler? Det ser virkelig funny ud. Det var sgu meget skægt. Det havde jeg ikke. Jeg glæder mig bare til, det kommer. Den kommer. Om 4 uger. Og nu vil vi lige gå ind i noget, der hedder Posterland. Der er nemlig 50%. Wow, den er flot, den her. Den er lidt. Wow, den er pæn. Very pretty. Så er der 2 timer, før jeg skal nå. Den koster 150 kroner. Ovenpå der er musik og film, og det vil Anto rigtig gerne. Den er også fed, den der. Det er den. Anto, han synes sådan noget her er fedt. Jeg kan godt lide sådan noget vintage look. Jeg synes sådan noget her er fedt. Den her, jeg har lige stillet den her ved damen. Der er noget, jeg rigtig meget har lyst til at bruge rigtig højt omkring. Og det er, at i går, der bestilte mig Anto en tur til Paris fra den 29. december til den 1. januar. Så vi skal holde nytår i Paris, os 2 sammen helt alene. Så hyggeligt. Og bare lige sådan, hvis man gerne vil et eller andet sted hen, så er det virkelig en smart. Den er lidt fed, den der. Så noget, der hedder Travel Link. Ja. Det, vi fik de her dage 2 mennesker, eller per person kostede både fly og hotel på et rigtig fint hotel lige ved siden af Eiffeltårnet. 1.300 kroner. Men vi er kommet af med lidt over 3.100 eller sådan noget for fly, hotel for 3 overnatninger i Paris. Det glæder jeg mig til. Og det er vi rigtig glade for, ikke også, skat? Jo, det var mega fucking fedt. Det er mit sprog. Det er mega fedt. Tak skal du have. Tak. Lige måde til dig. Det kunne være... Vi har droppet at gå i de der vintage butikker, før jeg tager afsted. Det gør jeg Anto alene. Men... Fanø. Det er sgu mit navn, du. Jeg skulle bare på bud dengang. Og lige helt den. Vi har valgt at lade være med at tage vintage-butikker, og så tager vi en bolle med ost i stedet, fordi at vi skal begge to. Du skal ud af en suit, og jeg skal ud på uni om en time. Næsten en time, faktisk kun 45 minutter. Og vi sidder ved Torvehallen lige ved Nørreport, så det er fantastisk. Nu vil vi spise en lille bolle med ost og fiber. Just the other day, I saw you looking my way. I start to contemplate moments that went to waste. Why you do that? You drop me like who that? Nu sidder jeg er lige kommet... Jeg har lige fået fri fra universitetet. Jeg er lige blevet færdig med min vejledermøde, så tog jeg
toget fra Roskilde University til Nørreport station med min studieven. Og så mødtes jeg med Anto her på Nørreport ved Dronning Louises Bro, som er herinde. Og hvad har du fået købt i dag, min lille ven? 2 jakkesæt. Det er noget butterfly, noget kusklude. Sådan et bælteting, man putter rundt om maven. Det bliver lidt sjovt at se. Det er godt. Ja, så nu skal jeg lige få ned mig en hvid skjorte. Det lyder så godt. Ja, så let's go. Ja. Se. Og så finder vi også noget aftensmad. Ja. Jeg tror, vi skal have noget nudelret, fordi vi købte nogle nudler inde i toghælderne tidligere i dag. Ja. En helt normal hvid skjorte. God idé. Den kan du også. Men vi er lige kommet hjem. Klokken er 19:00. Jeg kan lige stille jer her. Det er irriterende, jeg ikke ved, om I kan se mig eller ej. Men vi har købt, som jeg viste jer filmet, vi har købt sådan nogle nudler, der ser sådan her ud. Og Antoine, han er i gang med at prøve hans meget smarte outfits. Du ser rigtig sød ud, skat. Jeg kan lidt en mandestripper længere, ikke? Hvis man kender mig, så ved man, at jeg bruger meget lang tid på at finde noget, som jeg synes sidder lige i skabet. Det har du virkelig også gjort i dag. Det har jeg. Jeg har brugt ikke lang tid på at finde det der jakke. Sæt noget. Men, så det har taget lidt lang tid, men ellers har jeg hygget mig. Men lige nu, der vil jeg egentlig bare lave mad. Og i morgen, der skal jeg til 2 møder med 2 forskellige studiegrupper. Og så skal jeg på arbejde. Jeg har rigtig meget, jeg gerne vil sige. Hvilket jeg ikke rigtig har gjort i den her vlog, fordi at så meget har jeg heller ikke snakket med jer-agtigt. Det vil jeg gerne lige gøre i min kommende vlog. Men mit kamera virker ikke optimalt, og jeg kan ikke få overflyttet de filer, jeg har på mit kamera over på min computer, fordi der er et eller andet i vejen. Nu vil jeg i hvert fald lave noget mad til mig og Antoine. Here. Antoine han tænder lige lidt lys, og jeg sidder her med sådan et lille godt hårbånd på, ingen makeup på og rigtig meget olie i mit hår. Nu sidder jeg her med min mad. Det ser meget lækkert ud.